Jeg ved ikke, jeg må ikke være sportskamera. Altså, meget vigtigt. Det er lidt genert. Det er godt kamera måske. Så ja, så er vi jo her i Prinshuset. Skal vi vende, når du taler, ikke? Ja. Der er bare minus 5 grader inde. Altså, den der aircondition der. Man kan slukke for den bare. Kan man det? Ja, det tror jeg da. Nej, det gør ikke noget. Det er bare, vi skal... Bare der ikke kommer musik. Ellers så trykker vi bare nødhjælp, når vi er helt oppe. Der var bare ikke noget musik, altså. Det er simpelthen for øre. Det gider ikke. Det er for corny. Ja. Nu skal vi... Aircondition. Jeg tror altså, den her film er blevet drejet i mærkelige vinkler. Jeg kan nok lige se. Altså lige have de der regler derovre, det er ret sjovt, altså. Ja. Okay. Regel nummer 1. Hvad er regel nummer 1? Nå, du må ikke ryge. Ja, så er der... Regel nummer 2. Du må ikke vippe med kabinen. Du må ikke vippe. Man må ikke hoppe rundt af. Nej. Man må ikke... Du må ikke stikke benene ud af en lukke der. Hvorfor må man ikke stikke benene ud af en lukke der? Og du må ikke stå i en kabine, der ikke er høj. Der herovre, den er endnu bedre. Herovre. Man må ikke sparke på pladsen. Man må ikke sparke på hovedet. Det vidste jeg ikke, man ikke måtte. Altså. Man må ikke banke på hovedet, og man må ikke stå så smart ud. Det var altså godt, de har sat dem der op, ikke? Altså, fordi at, det kan man jo ikke vide. Nej. Ja, der er noget mere her. Nå, man må heller ikke... Kaste flasker ud. Det så jeg ikke. Og man må heller ikke hoppe ud, det er forbudt at... Det er forbudt at begå selvmord. Ja, faktisk man må ingenting. Bare sidde helt stille. Altså. Så, nu kommer vi lidt op. Det er ikke åben. Jo, måske hive ned. Åben for emergency ventilation. Det tjener man her. Ej, kan man virkelig ikke åbne? Nej, Ej, rådhuset. Ej, det er jo for fedt. Men hvorfor går den så hurtigt nu, når vi er oppe i den? Nu er vi siddet nede og drukket øl, hvor det gik helt vildt langsomt. Ja. Ej, hvor er det fedt. Kan du ikke lige sidde i midten her? Sidde i midten. Så sidde i midten. Ja, så. Man er ikke til sur ud. Bliver du ikke glad, når du skal finde? Sådan. Det er dejligt her. Ja. Skal jeg finde noget? Og nu kommer vi... Ej, det er jo fedt. Ej, hvor er det sejt. Så er det toppen.